Okay. Jeg har opgave 16a. Jeg skal bevise, hvorfor a plus b i anden, det giver a i anden plus b i anden plus 2ab. Starter med at sige a plus b gange med a plus b. Det her, det viser bare, hvad i anden betyder. Så siger vi a gange med a. Det er a i anden. A gange med b plus ab. B gange med a. Det er det samme igen. Plus ab. Og b gange b. Det er b i anden. Og så kan man forkorte det her ved at sige a i anden plus 2ab, fordi vi har det der. 2ab plus b i anden. Så har jeg bevist, hvorfor det her det giver det der. Jeg har valgt opgave 10. Ligningen her på y er lig 2x plus 1, og y er lig 4x minus 3. Og det har et fællespunkt på 2,5. Der står egentlig også den ligning, der er y er lig a plus b. Og a, det er hældningskoefficienten, og b, det er skæring med y-aksen. Og så den måde, jeg så finder ud af på, det er, altså jeg går 2 op og 1 ud. Og det bliver jeg så ved med. Og så den anden, der starter vi så i minus 3 og går 4 op. Starter her og går 4 op. Og så har jeg så bevist, at det har et fællespunkt på 2,5.